Velkommen til Wine Factory Video. Mit navn er Rasmus Greis, og ved siden af mig har jeg Morten Berner Jørgensen. Ja, lige præcis. Og vi er klar her med endnu et afsnit. Vi har lige været en tur i Sverige og handle lidt Systembolaget. Mm. Og få en lille frokost også og så videre. Mm. Og nu er vi så kommet her hjem til studiet igen. Ind til lejligheden, hvor vi skal have en lille smagning om lidt. Vi skal have lidt museerende vin. Det har været dejligt hver dag, det har været varmt i dag. For første gang i en uges tid har det solen skinnet. Og bag så skal vi have lidt pinot, ved jeg, for rundt omkring på verden. Så vi har forskellige på programmet. Vi glæder os rigtig meget. Og inden vi bliver for beruset, vil vi lige optage afsnit her. Det gør vi også. Med, hvad skal vi smage i dag, Morten? Vi smager noget hvid australsk. Vi har noget tobacco roll her, som jamen, navnet det lyder rimelig indbydende, synes jeg. Jamen, tobaksvejen, synes du lyder indbydende? Ja, det lyder okay. Fantastisk. Altså, hvis man lige kan få lidt tobak hint i noget hvidvin, yes. så er det ikke helt galt, vel? Jeg glæder mig til at smage det. Ja, og det er, hvad var det, 80% Semillon? Yes. Og så var det, så må det så være 20% Chardonnay. Nej, det er 20% Sauvignon Blanc. Så var det Sauvignon Blanc? Men jeg vil ikke smage på det. Ja, det skal vi da. Semillon Sauvignon Blanc 2007. Og det er fra Victoria, området i Australien. Ja. Og lad os kaste ud i det. Jeg synes, jeg er en god idé. Hvad siger du til farven? Grøn. Æblegrøn. Det er du helt ret i. Det er dejligt. Lad os... det ser fint ud. Meget, altså, det er lige for koldt nu. Man kan se, at glaset dukker helt til. Ja. Har stået ude af køleskabet et stykke tid nu. Måske lige tage noget lidt men, det kunne sagtens 2 grader mere. Det her med hvidvin, det kan godt. Det skal ikke serveres helt køleskabskoldt. Det skal lige have et par grader mere. Før man får det bedste ud af det. Vi forsøgte. Vi forsøger her. Og i duften, det er lige før jeg vil give det lidt ret i, at der kunne være en lille smule tobak, men eller så får jeg mere sådan grønne noter, noget grønt æble, noget. Ja, grønne noter, den skinner meget igennem. Ja. Ja, den knækker over et eller andet sted, og der er noget mere i, der er mere at komme efter. Det er faktisk meget sjovt. I huset. Når vi står bag vinen her, Victorian Alps Winery, det blev startet i 1996, så det er ikke så gammelt igen, det er forholdsvis nyt foretagende. Men sådan er der jo mange huse i Australien, der er forholdsvis unge og nye. Hvad siger du til smagen? Jamen, jeg synes faktisk, altså, på trods af, at der kun er de 20% som en blank, jeg synes jo faktisk, den skiller meget igennem. Ja, det er forholdsvis aromatisk. Det er sådan, det har men, jeg... Stadig jeg synes, også, der er sådan, altså man kan godt smage den af Semillon også. Ja, det kan igen, men der er masser af tropisk frugt. Den har noget mere power der, som jeg synes faktisk, det er et ganske udmærket glas. Mm. Til omkring 100 kroner, det er måske lige op på spidsen, men Australiens hvidvin, man kan få meget af det, og man behøver ikke så tit betale så meget for det. Men jeg synes faktisk, kvaliteten er... Det synes jeg også, og noget den også har, som man nogle gange ser godt kan savne for de her solbeskinnede områder her, det er... det er den her friskhed. Og det synes jeg også, den har. Jeg synes også, den gør den meget. Super. Jeg ved ikke, skal vi give nogle pointe her? Det plejer vi jo. Ja, det er det. Det er også, ja. Jeg har i hvert fald op midt 80'erne, altså ja, 85 er jeg. Ja. Jeg vil nok gå til 85, ja. Så hold. Så siger jeg 86. Ja, bare for at irritere. Okay. Nemlig. Så kommer vi til noget andet. Lige en lidt anden boldgade. Chardonnay, som vi har også været inde på lige før, men lige kvarmer lidt. Det er unoaked, det vil sige intet fad. Som er blevet meget mere på mode her på det sidste, hvor det førhen var meget mere inde og give det en ordentlig spandfuld træ. Men det har man droppet lidt nu, så, hvor du så får den her, du får mere frugt i vinen, hvor du så også, og mange vil også sige, det her det er vine, der er ikke for fad, jamen det er vine, der er mere afspejler terroir og altså drone. Så det skal nok blive spændende her. Ja, unwooded, som de kalder det her, unoaked, naked, bliver det også kaldt nogle steder. 2009, forholdsvis ungt. Og det er jo det her med, at de har ikke fået fadlæring, de har ikke fået træspåner, savsmuld, hvad der også finder på at smide vin for at give den her fadstruktur, fadnoter. Det her måde, der man sætter man, ligesom du er inde på, man kører simpelthen på frugten, ja, i druerne og klimaet og jorden. Mm. Så lad os prøve at smage på det. Og 09 er for lige at få det på plads også. Scruppy. Scrubby Rice fra Vera, ja. Hedder huset. Vera River, man kan dog nok sige det. Det kan jeg godt lide, for at være helt ærlig. Jeg synes, det smager godt. Det er
klassisk chardonnay. Ja. Australien masser af solmodenhed, men det er frisk, elegant. Der er ikke et eller andet bad, der går ind og forstyrrer smagen. Jamen. Meget rent i smagen også. Så de holder godt i lov, ikke? Det er jo nemlig det. Og stadig ung og frisk, det kan jeg rigtig godt lide. Så det er omkring 100 kroner også, nogenlunde samme pris. Der er klart mere for mig vin i det her. Der er mere struktur, mere fylde. Det er jo også kendetegner Chardonnay i forhold til Sauvignon og Sauvignon Blanc, så er det mere kraftig. Det er mere fed stil. Det er en fed stil, ja. Som mange gange godt kan tåle lidt mad, ikke? Lige præcis. Hvis vi lige skal slutte af med nogle point på den, hvad siger du til det? Der er højere. 88, 87. Ja, jeg er ikke helt op at ringe heller, men... Jeg har også lige et par point over der. Jeg gav 86 før, så er en 7-88 her på den her. Det så det synes jeg faktisk er udmærket at købe her til sommeren. Til sommeren. De sidste hede sensommeraftener. Som desværre er ved at gå over. Men, det er jo det. Skal vi sige det i hvert fald i dag? Ja, det synes jeg. Så må vi danse en soldat. Det gør vi senere. Godt.